Jeg synes, vi fik en flot sejr i Haderslev forleden. De har fået nyt udebaneafsnit, så dem har de fået styr på. Altså tilskuerne, man kan også få styr på udebanes. Nej, det tror jeg ikke, og jeg tror ikke, de kan håndtere lange Paul Onoraccio, som kan gøre ondt på endnu bedre og endnu dygtigere forsvar, end det Helsingør kan mønstre. Jeg tror, Midtjylland har fået så meget styr på det oven på deres dårlige sæsonstart. De er i flow nu. De vinder, og Onoraccio scorer. Helsingør har lukket mål ind tidligt i deres hidtidige kampe her i sæsonen. Jeg tror også, at vi får et mål af gæsterne allerede før pausen.